Olha os domínios. Boa, eu sou Leo. Diz que a coisa é da du. Na proga, desproga, ele loda. Diz que há no curso, escondale, dance, blues, ou pi, ou risco, aula, vos feta. Mas faz, escreve, bugue, vos bema. Mas uma feta, vou levar uma BMB, mãe. Mas se dá, se me der fome, não é, eu tenho que esperar, não é, muito fome, mãe. É que bus. E vou, e me vem, gana, mãe. E vou, vem, mina. Se dá, se bela, vem, não vou, chapa. E diz que como lhe dá. Onde é que ele? Desculpa, Bill. Não mais a stripa, pô. Se deve escapar. Dessa hand pod, Juan. E a fia de povo, Juan, é de baixo. Lud and the lud. Tem nenhum lud. Ai, eu acho que... É vai, eu acho que é igual. Só skal vi gøre. Bebe, skal jeg lige have sortelt. Jeg køber webcamet til sidst. Bare så ved. Klar til krus. For noget guld. Og lige inden jeg kan spille, så er det, vi sætter på low settings. Sådan der. Og jeg ved godt, der er en kode, hvor man kan højklik på, og så får du sådan 45k eller sådan noget penge. Men det vil jeg gøre. Jeg vil spille legit. Boss. Og så... Du ved, du er altid min ven. Hey, smukke pige, kom ind imod jeg for BMW. Jeg synes alligevel, det er underligt, at motorcykler, de hurtigere biler. Jeg synes, det er underligt. Hvordan kan det være, at biler, de eller motorcykler, de hurtigere end os? Ups. Der. Hvad så, min ven? Wow, jeg skal sige, at jeg er racist. Det er bare sjovt, det her spil. Jeg kunne huske, at spille det i folkeskolen. Det var mega nice. Jeg kunne huske, at jeg spillede det sådan like. Hey, smukke pige, kom ind imod jeg for BMW. Okay, jeg kommer. Jeg spillede det i folkeskolen, det var, hvor at, man, hvad hedder... Hvor at, jeg tror, jeg spillede det faktisk i rimelig unge klasse, tror jeg. Faktisk underligt at spille alligevel. Og vi gik alle sammen op i, at vi skulle have det her kamera, der jeg ved hvorfor. Det var så åndssvagt. Nu synes det var sjovt. Prøv at se, hvorfor gør du? Hey, Tommy, jeg kan godt lide, at det cykler, den er hurtigere end os alle sammen. Men ja, det synes du sjovt, at altid gik bare op i at have den der kamera, der er sådan underligt. Oh, vi er der nu. Woohoo! Awesome. Jeg er så syg, min fætter. Jeg går til 300. Det er altid. Okay. Vi skal have det soltag. Nå, vi har lavet det. Det skal vi have nu. Det er refleksspejl. God gamle refleksspejl. Bare bus. Skal den der... det kan jeg ikke, Jeg synes, den er dyr, den bil. Den er ikke god, den bil. Jeg lige. Stærk. Det kan vi godt lære noget. 4.000. Det er godt, min ven. 9.000. Nej, det tror jeg stopper. Og så gør vi noget mere på den kurs. Og så på den kurs. Du ved, hvad mener? Kurs. Nej. Åh, ja. God gamle dag. Jeg kunne faktisk huske, at jeg spillede den sådan, at og jeg kunne nu til at til Nørrebro eller sådan noget. Jeg kunne nu til at spille jeg hele tiden. Det var mega irriterende. Og den længste dag var noget af det, der den der hostler eller en anden person. Hey, smukke pige! Goddammit! Det er så irriterende, det der. Nå. Flyt, ja, nej. Jeg fik den. Awesome. Nej. Hvad så, min ven? Hvad laver du? Du skal ikke cykle hurtigt igen, nej. Nej. Men nu tager jeg roligt. Rolig nu. Nu tager jeg den fuldstændig roligt. Ved du, hvad jeg mener, min ven? Ikke godt. Hey, smukke pige, kom ind imod jeg for spændt der. Okay, jeg kommer. Jeg tror, det er en mand, der har lavet stemme til den der pige der. Det lyder så meget som en mand. Jeg vinder nu! Woohoo! Nej. Det er bølge. Det kan bruges. Hvor godt, kom ind, fatter. Jeg skal nok reparere den bil. Du kører bare videre. Du kører bare videre. Du må være med. Yeah.
T'es l'as vu? Qui? Où est-ce que bébé? Mais c'est quoi bi? What the? Ja, hallo den Bill, den Psychopath Bill. Den dumm, den der Psychopath Motorcykel, den Psychopath Zykel. Den dumm, den Motorcykel. Und den Emelien Zykel. Oh. Wow, min fette. Hey, smoka pi, komm in mot jag bestämde. Hej, kom igen. Det är så dumt idag, vet du för nå, vet du för nå. Jag är lycklad. Jag bara vill lägga att det kommer någon bil om hon, man. Det är inte. Oh god, låt det upp. Hej, min bil kommer in mot jag bestämde. Okej, här kommer jag. Åh, jag kommer till gamla dig där, det är mega nice. Gi. Let boss. Oh. Jag hör de där motorcyklarna bäma, men. Det är satana. Vet du vad? Jag kör sånt här. Och så, visst det kommer någon bäma så kör sånt här. Okej, jag kommer jag. Jag får bli en BMW. Åh, jag snart tickar om en. Tickar om min vän. Åh, jag läste om det. Åh, jee, lägg en bus. Det är min vän. Men den går där. Tickar om den. Jag passar pengar. Nå, ikke det kunne jeg bare, det er så brug for. Men jeg tror, jeg vil vende. En trækker. Jeg køber den der. Solte? Nej, jeg er i burger solte. Ej, jo. Du kan få fælge. Du ved den, du kan fælge fælge. Yeah. Skal vi have noget kurs? Køre noget krus? Så, det kan være kruset til. Så da, skubbige. Yay. Yeah. Nu vil det respekt. Nu har vi masser af respekt. Jeg hader de der, man. De er så dumme, de der biler. De der motorcykler bag mig. De er ikke så gode. Klikker, sådan der. Gi. Det er så vildt. Det er vildt. What? Hey, smule pige, kom ind i mod jeg for spæm der. Mod jeg for spæm. Okay, her kommer jeg. Det galt bare om at få de der kameraer, der er så åndssvagt. Det er så sjovt. Gi. Du ved min ven, det er ikke godt. Min bil går sådan lidt stykker, og så dør jeg. Det er ikke godt, og så får jeg game over. Det er ikke godt at få game over. Du ved? Wow, min. Jeg tror, jeg bliver her. Du ved, fordi jeg tør snart. Og så det er ikke godt. Det er en dum cykel. Hey, smukke pige, kom ind i mod Jaffas BMW. What? Du har ikke noget, Gummy. What? Hun siger, du betaler, eller hvad? Åh, det er gul. Wow, hvor kom der bil der? Hey, smukke pige, kom ind i mod Jaffas BMW. Du har ikke noget, Gummy. Ej. Åh, jo. Please, ikke godt, stakker, please. Okay, et slag, så dør jeg. Det er ikke godt, det her. Se, det var den der hustler-person der. Jeg vil gerne se, hvordan den der top dog gangster-boss ser ud. Jeg kommer aldrig der til. Jeg kommer aldrig længere end der til. End det der hustler der. Det var så irriterende. Nå, skal vi gøre en omgang mere. En omgang mere. Så går vi i OP-mode. Og det er irriterende, at man ikke kan se, hvem der har vundet faktisk. Falafels. Det står Fatboy-spillet. What? Hvad sidder der Banyos likørstue? For at udforske den etniske side i disse underholdske anden generations kvalitetsspil for hele familien. Familiesammenføringsspillet. På mange slætninger kan du få så muligt ind i landet, for myndighederne opdager det. Nu med Ian Hansen bonusbaner og søg tilflugt hos pressen feature. Det vil jeg tjekke på et andet tidspunkt. Prøv at komme ind på diskotekspillet. En hæftig lille quiz, som måtte kan udvikle sig til det vildeste skuldduel. Jeg slår. Vi skal kusse hele dødet. Når brugger, hvis brugger hele lortet. Vi skal have noget kus, skåre dejlig dansk lys og pi og hilse på alle vores fætter. Men først skal vi bygge vores bæmmer. Gi, let's do that. Let's do that, baby. Og du ved, jeg gider ikke. Det første man altid skal gøre,
causing bill zod. So it's cool. It's better. So we did be the fat stripper. You don't know the cruise? I'll never see the cruise. What's up, baby? What's up, baby? Viva, nästa gång då så lägger jag in cheat coding här. Det är godis nu det. Du vet det, jag snuter alltid. Men det är strategin här, det är faktiskt gott. Man har fått så mange penge. Fået så mange penge som muligt i jeres spil. Fra starten af. Fordi at der kommer ikke så mange biler fra starten af, så ender det med at man kan bruge rigtig mange penge ud af det. Au. Hey, smoker P, kom ind i mod jeg for BMW. Wallah, mit fatta. Wallah, mit fatta, fat BMW, min man. Jeg kan lide musikken. Bum, bum. Ah. Hvor er din mån? Wow, hvor min fedt BMW! Yeah, man! Okay, nu har jeg den nu her. Nu har jeg det fedt BMW, man! Skal vi købe kamera? Skal vi? Installeret BMW her med bummerne. Opdate dine små filmer, det løser hovedet også! Og dig selv! Giv os stor respekt, når du viser den. Det er din fætter. Okay, det gør vi. Det gør vi. Det er bare os. Bare os. Yeah. Nu begynder at blive boss. Der gør vi lille boss. I får rigtig mange. Okay, nu bliver vi gode her. Nu bliver vi gode. Okay, ikke alligevel. Hey, prøv at det, min ven. Hvordan går det? Dumme cyklist. De er ligesom dumme. Okay. Jeg giver op. Jeg giver op. Okay, vent lige 2 sekunder. Jeg skal lige finde ud af, hvordan man snutter i det her spil. Bare for sjov, du ved. Jeg kan huske, hvordan man snutter i spillet. Jeg mener, der var sådan en YouTube-video med i hvert fald. Jeg mener, man kunne højreklikke i spillet eller sådan noget. Lad os lige se. Jeg mener, man kunne gå ind på sådan næste side, og så var det, man højreklikkede. Og så trykke play, og så var det, man kunne snutte i spillet. 2 sekunder. Oh, jeg slår. Vi skal kusse helt og du. Nå bruga, vest bruga, hele lorten. Vi skal have noget kus, skål, dejlig dans, vi så vi og hisse på alle vores fætter. Men først skal vi bygge vores bæmmer. Nå, right. Det går til instruktioner. Og så var der her med højreklikket. Og så giver man det der. Så? What? Hvorfor er jeg så lidt? Nå, det er fordi jeg kørte den før. Men så starter vi bare forfra. Men så starter vi bare forfra i stedet for. Så går vi derind. Og så trykker vi nej. Og ved I hvad? Nu finder jeg ud af, hvor mange penge vi har. Jeg har 50.000, baby. Jeg har 50.000, det vil de. Ej. LOL. Nå, det er endnu med noget. Nu tager vi bare det hele, min ven. Så den der. Og den der. Vi har det hele. Hvor fedt, man. Vi tager den der. Vi tager den der. Selvom der ikke er soltag på, men okay.
Jeg har lige en lille ting, at det passer bare slet ikke. Men du ved, at vi har en ven. En hekspoiler. Så tager vi det bedste af det bedste, baby. Yeah. Er du klar til noget grus? Til noget grus? Ej. Lol, xxx. Lol, x. Men jeg tror, det er fordi, at de havde med vilje faktisk lavet en kode der. Oj, sådan der. Jeg har allerede to. Du ved, at jeg bor til det. Hey, smukke pige, kom ind i mod jeg for spændt det. Okay, her kommer jeg. Wow, min fedt. Hvad? Hvad vil jeg? Dun dun. Oopsen. Oops. Undskyld, fætter. Jeg kan lige have mig en fætter. Det kunne også være den samme fætter, der gik igen. Hey, smukke pige, kom ind imod dig for spændt vej. Okay, her kommer jeg. Nul. Jeg må indrømme, at jeg ikke ved, om jeg skal slette det der. Jeg ved ikke helt, om jeg skal slette det der. Fantastisk. Det kan jeg ikke med at blive slettet af YouTube, fordi jeg lige ser noget. Smukke pige, kom ind imod dig for spændt vej. Nej, okay, jeg døde på den første omgang, hvad det hedder. Men jeg er ikke skummelt gæd hos Lomain. Okay, allesammen. Tak fordi I så med. Vi ses næste gang. Peace!